Halløj, lang tid siden. Jeg skylder nogle vlogs, hvilket jeg godt ved, for jeg har haft så travlt med arbejde og Arne, at jeg ikke har haft tid til at redigere eller filme. Men her kommer flyttevloggen. Jeg har filmet sådan cirka den første uge på Kokkedal Rideklub, hvad jeg nu lige har haft tid til, og hvad jeg har husket at filme. Hvad bruger man Så den er skabet tomt. Hvad bruger man den her til? Det er bare noget værktøj. Sadepladsen er tom. Hønne er lavet. Nu er pladsen i fodrummet også tom. Følg ham lige ind. Jeg tror lige på. Der skal lige vine lidt. Så er vi ankommet til Kokkedal Rideklub. Arne han er kommet ind. Og nu tømmer vi bare ud. Vi har fået sat ting på plads. Jeg får skab i morgen. Og hans foderting. Vi har alle 6 her. Og nu skridter vi ham lige en lille tur i skoven og sådan noget, så han kan se området. Og jeg har ikke lige fået filmet så meget, fordi der har været lidt sådan mange følelser i alt det her med at flytte. Fordi jeg virkelig kommer til at savne mange af mine veninder og sådan noget. Men altså, det bliver fantastisk her, og jeg er sikker på, at vi nok skal falde godt til. Arne virker allerede til at have den dejlige. Og i morgen kommer han så på fold for første gang med alle hans nye buddies. Så det bliver spændende. Nu er vi på ham. Sådan skridter vi bare en lille tur i skoven og sådan lidt, så han kan se det. Se området. Nu står vi her og venter på Tina, som går med. Ej, hvor er det dejligt. Hej, Arne. Hej, mulemand. Det er smukke. Der kommer nogen ind til dig lige om lidt. Sæt skabet halvt op, men jeg kan ikke sætte de der kurve op, fordi jeg mangler skinnerne til dem, desværre. Så de må ligge dernede for nu, og så skal jeg lige sætte lågen på, men det gør jeg i morgen. Og mit ridestyr er kommet ind i omklædningsrummet, de har, så det er dejligt. Nu er det første rigtige ridedag. Vi er i gang med at skride varm. Det er herude i sådan en lille skovdel, der er. Måske går vi ind i den store skov også, men ellers så skrider vi bare lige rundt om slottet. Det her er det natur, vi har savnet det andet sted. Så det er så fedt at have det her at kunne skride varm i. Nu får Arne lidt wave. De Flot.
Nu henter Arne ind for fold. Hej, mullemand. Står du og spiser? Kan vi skal ind. Står og spiser med hans venner. Er du klar? Ja, det er det.